Channel CRM har du mulighed for at installere vores Office add-in direkte i din Outlook og i dit Word-program. Med denne add-in er det muligt at spore mails i Outlook. Det er muligt at skabe flettedokumenter direkte inde i Word og direkte inde i Outlook. Du kan også bruge din Outlook til at udsende kampagnemails og meget mere. Jeg viser her, hvordan du installerer Channel CRM Office add-in i din Office-pakke. Fra hovedmenuen i Channel CRM vælger du punktet ned i bunden, Mere. Du kommer nu til side 2 i Channel CRM og vælger så menupunktet Mine indstillinger. I Mine indstillinger er der nede i højre hjørne en trykknap med et link til at installere Office add-in. Du trykker på knappen hernede, og du vil så nedtage vores Office add-in og installere den på din PC. Når installationen er færdig efter et lille minuts tid, går du til din Outlook. Inde i Outlook vælger du Filer, og du kan se her, at der nu findes et menupunkt, der hedder Channel CRM. I denne menupunkt, der indtaster du så adressen til din Channel CRM. Og det er den adresse, du normalt bruger, når du skal logge dig på Channel CRM på nettet. Den næste linje vil så være din bruger-ID, som du logger dig på med, og til sidst dit password. Du trykker på Gem, og du får så en kvittering for, at Office-pakken nu er forbundet med Channel CRM. Går vi tilbage til Outlook, kan vi se nu, at der er kommet et menupunkt ind i Outlook, som hedder Channel CRM. Du kan trykke på den, og der er så herinde mulighed for at gøre de forskellige ting, jeg nævnte før, for eksempel spore mails, åbne fletteskabeloner, udsende e-mail-kampagner og mange andre ting. På tilsvarende vis er der også i din Word på din installation nu kommet en add-in ind, der hedder Channel CRM, og i det add-in er der så mulighed for at gå ind direkte og lave fletteskabeloner i Word-dokumentet, for derefter at gemme Word-dokumentet som fletteskabelon på din Channel CRM-installation, så alle brugere kan bruge dine fletteskabeloner. Se eventuelt de andre videoer på vores hjemmeside om, hvordan du bruger og skaber dine fletteskabeloner.